Kim Dyrlæge på tidligt morgenbesøg hos Givskudsås Nildejer. De voksne er allerede smuttet ud på savannen, men det er den lille nye her ikke. Så vi skal lige, når vi er færdige, så tager vi den lige over i halmen over. Ja. Så de har lige opdaget det nu her, hvor du kommer og skulle fodre den her til morgen? Ja, ja. Jeg kørte lige ind og lånede, og så opdagede jeg, at der lå en her. Men så er der en til? Ja, den ligger så inde ved vandbøflerne. Så de har fordelt sig lidt. Hvordan kan vi få møderne ud? Ja, men møderne var sådan set rendt ud, fordi Lars har lige været her med græs her til morgen, så de er længe løbet ud. Men nu ordner vi lige det her, så lægger vi det over i halmen, og så åbner vi for møderne igen, lige så snart jeg er færdig hernede. Men kan det rent faktisk ikke være tvillinger? Det var det jo sidste år. Og det er det højst sandsynligt. Det er højst sandsynligt den samme, der har fået. Er det mest normalt, de får to af gangen? Ja, det er det. Kim, hvad er det så lige, du skal? Ja, men vi giver dem jo sådan en velkomst, det er vitaminer og mineraler og sådan noget, vi giver dem her. Så skal den jo mærkes, og så skal vi have en chip. Og så skal du ikke røre mere ved den. Og så skal vi røre så lidt som muligt ved den til morgen. Den er slet ikke bange. Jo, den er meget bange. Det er derfor, den ligger så stille. Så den lader bare, som om I ikke er der? Ja, det gør den. Er det det? Vi vil nok helst have hanner, for der er flere hunder i en flok, men kun én han. Så hunder er nemmere at placere hos andre soos, når de bliver kønsmodne. Den ser fin ud. Det er en hund. Ja. Yeah. Har du set en gård, Christina, allerede? Nej, det gør den ikke ret meget nu. Nu vil de gerne bare ligge og gemme sig. Nu bærer jeg den lige her. Nilgejkalvenes natur er at ligge og gemme sig og være usynlige. Moren kommer så løbende og giver dem mælk, hvorefter hun går igen. Næste lille tvilling er født inde i vandbøflernes stald, det ene han. Men heller flere hunder end flere hænder. Heller flere hunder, ja. Ja, sådan er det jo. Vi skal nok få den lille afsat, når den tid kommer. Indtil videre glæder vi os bare over tvillingefødslen. Så lader vi dem egentlig bare få fred nu. Ups, den lille smutter efter Christina. Det må han ikke. Så er det med at komme hurtigt ud og klare den, ikke? Fordi ellers så tror den bare, at du er mor. Ja, lige præcis. Så nu skal vi egentlig bare væk, så den lægger sig stille ned igen. Er du altså ikke vant til dyrlæge, at dyrene de tror, at de er deres mor? Ej, det er jo en af de ting, man kan opleve, når man arbejder i en zoologisk have. Billedet her er 2010-tvillingerne, da de var blevet store nok til at tage med ud på savannen. Og stor nok betyder, at man kan spæne fra et eventuelt rovdyr. Samtidig kan man så se den indgang 2011-tvillingernes mor bruger, når hun skal ind til sine to små nyankomne. Dyrepasseren kører ind hver dag med sin traktor for at gøre rent, men det er der ingen problemer i. For de små ligger jo er usynlige, mener de selv, så dyrepasseren ved jo slet ikke, at de er der. Den sidste her er den flotte fader.